Hej alle sammen og velkommen til video. I dag der vil jeg bare lige vise jer, hvordan du laver noget om til noget andet i en tegning. Nu stiller jeg lige her. Kan I se? Der, okay. Måske I får lige at se det om lidt. Jeg skal bare lige tegne noget. Så jeg nok de der to, så skal jeg knæppe. Det kommer jeg ikke tegne på rigtig papir. Bare lidt, tror jeg er idioter. Det var vildt hårdt. Det kunne jeg ikke godt finde på. Okay, nu får jeg lige at se, hvordan det ser ud hos mig. Så er der boy. Damer. Og her tegner jeg en streg herover. Tegner du en streg her. Streg her. Så ser du sådan her ud. Tegner du her i cirkel her. Et øre. Her. Skriv i kommentaren næste gang, hvad jeg skal lave om til, hvad jeg skal tegne og hvad jeg skal skrive og lave om til noget andet. Bye.